Akutlæge Pernille er kaldt ud til en trafikulykke, hvor en cyklist og en bil er stødt sammen. Færdselsuheld, cyklist. En tralle, det er rigtig langt væk. Ja, det er det. Der er cirka en halv times kørsel ud til ulykkesstedet. Det er bare med at komme afsted. Det gælder om at komme hurtigt derhen. Det er langt væk fra, hvor vi starter. Og en cyklist kan komme rigtig galt afsted som en blød trafikant. På vej derud bliver vores melding opdateret, og det forlyder, at han har slået hovedet. Og det ved vi jo ikke, hvad det vil sige. Og det kan jo måske betyde, at han kan være bevidstløs. Og det kan også betyde, at han har indre blødninger i hovedet. Da jeg kommer helt hen til bilen, som har påkørt cyklisten, der tænker jeg jo så, at hvis det er en cyklist, der har ramt den bil, så kan han godt være ret hårdt kvistet. Han har været oppe i forruden der. Formentlig med en rimelig høj hastighed. Ja. Ham selv i hvert fald. Var det ondt i din anden hånd også? Ja, i tommelfingeren. I tommelfingeren, okay. Så jeg tager lige lidt ur af. Da jeg kommer hen til patienten, ser jeg, at faldgrederne allerede har lagt ham på spineboard og med stiv halskrav. Du skulle ikke lige løfte op og gå ind. Han fortæller, at han er cyklet som en motionscyklist, hvor han så desværre rammer den her bil. Han bliver så kastet op på bilens forrude og slår egentlig et pænt stort hul i bilen. Vi vælger at tage ham ind i ambulancen for at gøre det, fordi der står vi bedre. Vi er lidt væk fra alle de nysgerrige blikke. Og det blod der herover, det er noget fra... Ja, det kommer fra øjenbryn og næse. Ja, på lignende smerteste. En kvinde er kommet ind på skadestuen i Odense med en blødende hånd. Sygeplejerske Pia er i gang med at behandle hende. Jeg vil helst ikke kigge. Nej, men du kigger bare den anden vej. Hvordan har du det? Jo... Og det var simpelthen, fordi du skulle flytte en lænestol, det gik galt. Ja, det var selvfølgelig en tung. Ja. Og jeg synes, det lignede, det var noget, der sprøjtede lidt, ja, det her. Ja, det lige da vi tager forbindingen af, der kan jeg godt se, der er blødning, fordi der står en åre og pulserer inde i såret. Så jeg er klar over, at det er noget, vi lige skal have kigget på med det samme. Hvis du lige holder her, så finder jeg lige en skål med noget vand i, så vi lige kan få det renset. Det kan også bare lade det ligge sådan der. Du må bare have et reb rundt om, og så skulle jeg have den hejst ud over og ned. Fordi den kunne ikke komme ned ad trappen, fordi den var for bred. Jeg tænker på vejkraft, der kommer på. Det kan godt være alvorligt i forhold til, at fingeren jo helst skal have noget blodforsyning, og vi skal også være opmærksom på, om der er følesans i fingeren, om hun kan bøje og strække den. Jeg gør tingene, så er det, fordi min mand er lammet efter et slagbefælde. Ja. Okay. Så jeg er sådan lidt en heldig woman, men så heldig var jeg så heller ikke. Nej. Kan du mærke, at jeg rører din fingerspids? Ja. Det kan du godt. Ja. Hvad med på siden her? Kan du mærke det? Ja. Kan du godt. Patienten giver ikke rigtig udtryk for smerter, men hun er sådan lidt beklemt ved situationen. Og jeg er vist også lidt flov over, at hun er kommet til skade. Det bløder sådan lidt hele tiden, faktisk. Ikke også? Så hvis du holder hånden dernede i, så er det rigtig godt. Gå med, vi skal have lidt mere vand i, måske. Finder jeg lige de ting frem, vi skal bruge, fordi vi kan nok ikke undgå, at det skal syes jo. Så må ikke, vi skal regne med, at du gerne vil have lidt bedøvelse. Åh, oh, du er sej, jeg synes heller ikke. Nej, jeg synes ellers, du er sej nok. Hvad er det, jeg hedder Martin? Hej. Hvad er det? Er du ondt, Pernar, Rob, eller? Ja. Ja. Kan du bevæge dine penge? Ja, jeg prøver at holde lidt imod her. Kan du prøve at trykke imod mine fingre? Det er så fint. Det er alligevel lidt dybt, det du har fået lavet det her. Fem ting. Hun fortæller, at hun har en dårlig erfaring med det og at få lokal bedøvelse. Så vi forsøger at hjælpe hende så godt som muligt. Har du brug for en hånd? Ja. Hvordan ikke du har det? Jo, for det kan også godt være, at jeg sparer. Ja, vil du være det? Ja, så klemmer du bare mig hårdt i hånden. Og jeg tror faktisk ikke, at du kan nogen bandeord, som jeg ikke har hørt før. Nej. Men hun har været så flink ved dig. Ja. Hun har fundet den mindste nål, hun overhovedet kunne finde. Ja, det var godt. Du havde fortalt mig det med nålen jo. Han bedøver hende med noget lokal bedøvelse.
Faktisk så ligger han noget, der hedder et fingerblok, og det gør simpelthen, at hele fingeren den bliver bedøvet. Og så trækker du vejret helt ned i maven og puster stille og roligt ud. Så puster stille og roligt ud. Ja. Der går lige 5 minutter. Så du kan lige sunde dig lidt så længe. Jamen det var, du klarer det fint. I Nordborg i Sønderjylland er paramediciner Susanne ude hos en mand, der er kommet til skade i en slåskamp, og hun har opdaget, at hun kender patienten. Han starter med at vil hjælpe en kammerat, der er kommet i en slåskamp, og ender så faktisk selv med at blive offeret i hele den her situation, og det er da dybt tragisk og rigtig uretfærdigt også. Er det hovedet, du blev sparket i? Du kan ikke huske det. Det med at kende patienten, det gør mig selvfølgelig også urolig på en anden måde. Så er man jo straks lidt mere involveret i patienten, end man egentlig burde at være. Ikke at det ændrer på min behandling af ham, men det gør der lidt indeni. Har du fået meget at drikke i dag, Morten? Nej. Ikke mere, end du plejer. Vi får lagt en vandflon i hans hånd, så vi kan give ham noget medicin. Når du nu har drukket, og du ligger spændt fast på spejlbordet, så du har fået lidt for kvalme. I og med, at han er spændt fast til spejlbordet, og han har fået en del alkohol i løbet af natten, så er det en lidt dårlig kombination, hvis man lige pludselig skal kaste op. Og så tager vi det med smerterne hen ad vejen, ikke også? Du må sige til, hvis det bliver for slemt, så finder vi ud af det, ikke? God tur, Morten. Til at starte med ind i ambulancen, så kan man sige, at han har det egentlig okay, og han har ondt i hovedet, og han kan ikke rigtig mærke hans højre arm, og kan heller ikke bruge den. Men ellers så er han egentlig okay. Så vi vælger at trille stille og roligt. Men undervejs til sygehuset, så fortæller han, at han begynder at få ondt i nakken. Og så det sammenholdt med, at hans arm den egentlig er lammet. Så jeg vælger at lave turen om til et traumekald, og jeg fortæller min makker om foran, at vi tager en kørsel lidt til skadestuen i Åbenrå. Den bliver lavet om til en kørsel lidt.